bevæger sig tættere og tættere på Brøndby. Er nemmere ved at komme til mulighederne. Slidt med det i store dele af den her match. Godt det her Hasbo. Skal bare søge afslutningen. Det gør hun også. Hasbo med afslutningen af den der. Går i mål. Et kanonmål af Josefine Hasbo. Og 1-1 på tavlen. Så fik de altså langt om længe udlignet. Og stor jubel selvfølgelig. Lille Josefine Hasbo, der er kommet ind på den centrale midtbane. Her bliver hun altså den store i duellen med Hanna Siebert. Og sender det der langskud op i hjørnet. Og det der, det kan vi jo rigtig, rigtig godt lide at se med danske briller. Den kommer igen her. Hun samler den selv op. Josefine Hasbo på kanten af feltet. Og så et par træk. Og den der, ja, hun glider lige i skudafviklingen der. Men altså uden chance for tidligere Fortuna-målmand Hanna Siebert. Og dermed 1-1 her på Brøndby Stadion. Ej, kanon udvikling, må vi bare sige.